Nu er det blevet tid til at montere min nye optik. Den skal sidde på min tigger. Det første jeg altid starter med, de her små batterpas. Her har jeg dem op på min rail. Og sikrer mig, at riflen står lige. Uanset hvad for en optik jeg har, så placerer jeg altid ringene ens. For når jeg skifter, så ved jeg, hvor jeg skal sætte den hver gang. Og jeg ved, at jeg sætter altid den bagerste ring i den tredje rille. Og jeg sætter altid den forreste i den anden rille. Det her det er måden, jeg gør det på. Det er ikke den eneste måde. Men det er den måde, der fungerer for mig. Når jeg satte den ned, og det er faktisk vigtigt, det er at skubbe den frem i railen. Og jeg skal vise hvorfor. Når riflen skyder, for god ordens skyld, riflen er sikker. Når riflen skyder, så vil rekylimpulsen komme baglæns. Derfor tager vi ringene og skrubber frem i rillen. Så rykker montageringen altså ikke under rekylen. Det gør jeg selvfølgelig med begge to. Spænd til med hånden. Nu det her, det er Vortex Pro-ringene. Og de anbefaler på railen, så bruger jeg en momentnøgle, skruer den op på 30, spænder en lille bit smule til, tager den anden lille bit smule til, og så bliver jeg ved sådan, til jeg har den rigtige tilspænding. Det er den her, vi skal have monteret. Op i ringene. Til at starte med, spænder jeg ikke dem her til. Og det gør jeg ikke, fordi at jeg skal have indstillet min øjeafstand til optikken. Så her der er det egentlig bare løst sat på, så de ikke falder af. Grunden til, at jeg ikke har spændt dem helt til, det er fordi, jeg vil godt kunne flytte min optik frem og tilbage. Her der vil jeg så sætte den op på min tripod. Så jeg kan vise, hvordan jeg egentlig gør, når jeg skal tage øjeafstanden. I og med, at vi ikke har spændt optikken fast, så har vi muligheden for at rykke den en lille smule fremad og en lille smule tilbage. Og på den måde, så kan vi justere det billede, vi ser ind igennem optikken. Og det vi ønsker, det er, at vi har et rent billede hele vejen rundt i kanten. Det vil sige, når vi er for langt fra optikken, så vil det se ud, som om der er skygger i kanten. Når vi er for tæt på, så den bedste måde, jeg kan forklare det på, det er, at det ligner sådan en tunnelsyn, som om man kigger igennem paprør. Det vil sige, at man kan egentlig se sådan en helt skarp, mørk kant hele vejen rundt i billedet. Og i og med, at vi kan rykke optikken, så har vi mulighed for at sætte den korrekt. Og det gør jeg på den her måde. Når jeg har sat øjeafstanden og tager riflen af tripoden igen, så sørger jeg for, at riflen den står lige. Nu når vi har sat øjeafstanden, så den passer, så tager jeg igen et vatterpas og lægger den på heroppe på toppen. Og uden at flytte optikken frem og tilbage, så drejer jeg den hen.
Det Vortex anbefaler på de ringe her, det er, at de øverste, de bliver spændt med 18 inch pounds. Og igen tager jeg min momentnøgle. Spænder bare en lille smule, og så hele tiden kryds. Nu har jeg monteret min optik. Nu er der egentlig ikke så meget andet at gøre end at skabe skydebanen og indskyde den.